Er det tid til at få råd til kærlighedslivet? Og så det er som altid dig, Lasse Bauer, der står for den del. Du er rådgiver ud i kærlighedslivet. I dag der har vi opfordret seerne til at skrive ind med spørgsmål, som handler om, hvordan, hvis man ønsker at vinde sin ekskæreste tilbage. Fordi det er der jo nogen derude, der gør. Ja. Hvad dem, du sådan møder, der drømmer om det? Hvorfor tror du, de drømmer om det? Jamen, der er jo to forskellige årsager til, at folk gerne vil have deres ekskæreste tilbage. Den ene årsag, det er, at de selv har dumpet en person, og nu pludselig fortryder det af en eller anden årsag. Mm. Det kan være, at de er gået ud i byen, eller synes, at græsset var grønne et andet sted, og så fundet ud af, at det var ikke helt så grønt, som jeg troede. Så det er den ene grund, og den anden årsag, det er jo, at man er blevet dumpet af en anden, og derfor meget gerne vil have kæresten tilbage igen. Mm. Og nu plejer jeg ofte, når jeg sidder herinde, at sige til folk, du har altid et valg, og det tamper jeg løs med det her begreb. Desværre i det her tilfælde, så er problemet jo lige præcis, at man, når man er blevet dumpet, ikke har et af de valg, man gerne vil have, nemlig at man gerne vil tilbage til ekskæresten. Og det gør jo en desperat meget ofte. Ligger der også noget tryghed i det her? Men så man har kendt en person i så lang tid, måske blevet gode venner også, at man ligesom også mister den her tryghed ved ligesom også at miste kæresten, og man ligesom tænker, det vil jeg have det igen. Ja, absolut. Altså, jeg siger jo ofte, at vanens magt er jo større end kærlighedens magt meget tit. Det her med en daglig trummerum, og det, man ved, hvad man har, og man ved ikke, hvad man får osv., det tror jeg, der er rigtig mange mennesker, der gerne vil have tilbage. Og der er heller ingen tvivl om, at for dem, ofte dem, der dumper en anden person, og går ud og prøver det nye single-liv ved siden af, og opdager, det var ikke lige så spændende, som jeg havde drømt om. For dem er der meget ofte et tilfælde, at de tænker, pokker så også. Det var lidt mere sjovt derhjemme trods alt, så nu vil jeg hellere tilbage til ham, der hende jeg havde. Ja, det var lidt hyggeligt, ja. Og du kommer med flere konkrete råd, men lad os få brevet, ja, et af dem, som vi har fået. En af vores seere har skrevet et lidt længere brev. Hun skriver, jeg er en pige på 21 år, som der de sidste 3,5 år har haft en fast kæreste. For 2 uger siden valgte han så at gå fra, da han mente, at jeg begrænsede ham for meget. Han følte ikke, forholdet var rigtigt for ham. Vi skilte som rigtig gode venner. Nu er der så gået 2 uger, og vi har ikke skrevet meget sammen, men jeg har vist ham, at jeg godt kan leve uden ham, for at fortælle ham, at han ikke har ødelagt mit liv, selvom jeg virkelig er ked af det og savner ham helt vildt meget. Når jeg bilder mig selv ind, at jeg er glad, hjælper det faktisk på, at jeg bliver glad. Jeg selv tænker at vente til han en dag mener, at vi skal ses, og så finde ud af, hvordan det føles, når vi ses, og så ligesom give udtryk for usikkerheden i min beslutning, eller om han får afklaret det med det, og at vi blot er venner. Men hvor står vi? Og hvad synes du, jeg skal gøre med venhilsen, Pernille? Hvad skal hun gøre? Ja, det er jo langt spørgsmål. Der er mange, ja, mange forskellige facetter i det her. Der er et par ubekendte, som vi jo ikke helt kender til. Men der er en ting, der er værd at gribe fat i. Det er, hun siger, at han påstår, hun begrænser ham på en eller anden måde. Hvad det så betyder, det ved vi jo desværre ikke i 100% i detaljer. Men det første spørgsmål, man bør stille sig selv, uanset om man er blevet dumpet, eller den, der har dumpet en og vil tilbage, det er, hvorfor? Hvad er årsagen til, at du gerne vil tilbage? Er det for at få magten tilbage, fordi du er magtesløs nu? Er det, fordi du rent faktisk savner noget? Og besvaret er, jamen, jeg vil virkelig af de rigtige årsager gerne tilbage til min ekskæreste. Så find ud af, okay, hvad er det så, vi skal reparere? For der er jo noget, der er gået galt. I det her tilfælde, så er der jo sket det, at han føler, hun begrænser ham på en eller anden måde. Om det så er, at hun sidder loven af ham, eller han ikke må spille fodbold om lørdagen, eller... Ja. Det ved vi ikke, hvor stort omfang det er. Så det skal hun gå ind og finde ud af. Det skal de finde det skal de fikse først og fremmest. Ja. Fordi de kan sagtens finde tilbage på den korte bane, med der sex, eller hygge, eller en biftur, eller tryghed, alle de her ting. Det er ikke så svært igen. Men at finde ud af et forhold, der rent faktisk kan fungere på den lange bane, stabilt, det kræver, at de går tilbage og finder ud af, hvad er problemet, og får det fikset. Men hvad skal man så gøre for ikke at falde i den der fælde, som Mikkel også taler om, at man bare gør det, fordi man dybest set savner trygheden? Altså, hvilke spørgsmål skal man stille sig selv, for man ikke går tilbage af den grund? Jamen, det væsentligste spørgsmål, det er jo, som jeg altid siger, det er et valg, der hedder, hvad vil jeg have i mit liv, og hvad vil jeg ikke have i mit liv? Og hvis du gerne vil have et kortvarigt forhold, hvor det bare er hyggeligt her og nu, og det er god sex, eller det er hyggeligt at gå ud sammen, eller man kender jo familien, eller hvad det nu måtte være, så er det jo fair nok. Men hvis man vil have et langsigtet forhold, så kræver det, som jeg sagde før, at du går ind og kigger på det, der gik galt. Grunden til, at I gik fra hinanden. Og hvis ikke du får fikset det problem, så kommer I ikke videre. Ikke på den lange bane. Men det er vel også noget med, at altså, nogle gange har man jo en tendens til at idealisere lidt, når man kommer på afstand. Ikke? Det er vel også noget med at gå ind og decifrere det lidt.
Ja, absolut. Altså, der er jo, det er jo en klassiker, den her med selektiv hukommelse. Og det med, at vi maler et rosenrødt billede af vores eksforhold. Vi har det jo med, vi husker jo den fantastiske juleaften, men vi glemmer jo, at vi skændtes i bilen på vej til juleaften og på vej hjem fra juleaften igen. Et rigtig godt råd i virkeligheden, det er, altså man får jo ofte at vide, at man skal glemme eksen og bare komme videre. En rigtig god ting, man kan gøre, det er faktisk at gå ind i og virkelig forestille sig, at man var sammen med eksen igen. Mm. Lad os nu sige, at man ser eksen sammen med en ny, og man tænker, bare det var mig, der stod og kyssede min ekskæreste igen. Så sig til dig selv, okay, hvis nu var dig, der stod og kyssede din eks igen, så husk lige på én ting. Du får ikke kun kyssene og alle de sjove ting. Du får hele pakken. Så kunne du godt tænke dig den hverdag, I havde sammen, de ting, der ikke fungerede for jer, de skænderier, I havde, de lange perioder, hvor I ikke dyrkede sex, eller hvad det nu måtte være, ja, det der hele, var problemet. Helheden, ja, helheden. Mm. Husk lige på, hvis du vil have de gode ting, så må du også tage de sure ting med. Og det her er ofte med til at få folk til at se forholdet meget mere skarpt, ja, i virkeligheden. Så svaren til Pernille, det er altså, slå lige bremsen i, tænk dig godt om, inden du går tilbage. Prøv at forestille dig, hvordan det var, du var sammen med. Løs det her med, at han åbenbart føler sig begrænset, ikke? Ja. Jamen i hvert fald spørg ham om, hvorfor føler du dig begrænset? Og så er det vigtigt, hvis han har sagt det til en mange gange, hvorfor de så ikke løst det? Er det virkelig vigtigt nok for dem eller for hende? Vi kan lige nå et spørgsmål. Ja, lad os nå et spørgsmål mere. Det er fra en anonym kvinde, som skriver, hvad stiller man op med ekskærester, man gerne vil bevare et venskab med, men man er selv den, der tager konstant initiativ. Jeg har prøvet at spørge, om han vil være venner. Det er 5 år siden, vi slog op. Han kalder mig for sin bedste ven, men kontakter mig aldrig. Hilsen den anonyme. Ja, der er 2 muligheder. Det ene er, at man finder sig i, at man får det, man kan få. Man får krummer. Og så kan hun jo leve med, at han ringer en gang imellem og vil have et booty call, for at sige det lige ud, for det er det, det handler om. Ja. Eller også kan hun sige, det er ikke godt nok til mig. Jeg vil have en anden løsning. Jeg vil have en anden person. Eller også kan hun forsøge at lave om på dynamikken i deres forhold. Så det er det korte svar til det her. Er det ikke også i virkeligheden få, der egentlig kan være venner? Ekskærester? Jo, altså der er jo nogen, der rent faktisk kan finde ud af det. Og ofte er det sådan, når et forhold glider fra at være romantisk til at være bror-søster-agtigt, så kan man faktisk godt fortsætte med at have et rigtig godt forhold til hinanden. Men meget tit, så er det næsten umuligt at opretholde det, så det bliver meningsgivende for begge parter på den lange bane. Og Lasse, det befriende ved dig, det er jo, at der er altid sådan en rimelig klar tale, og så du lægger ikke fingrene imellem. Hvis man nu skal sige til altså folk derude, altså, går det som oftest godt, når ekskærester prøver at finde sammen igen? Nej. Jeg kan sige, at der findes mange eksempler på, at det går rigtig, rigtig godt. Det gør det faktisk, og der er nogen, der finder sammen. Men den eneste årsag til, det virker, det er, fordi de får løst det, der var problemet til at starte med. Mm. Og det er hårdt arbejde. Ja. Men vi har jo godt sige god weekend alligevel. Ja, det kan vi absolut. Der er god masser af håb derude, det vil jeg sige. Man skal bare finde det rigtige problem. Ja. Tusind tak, fordi du kom. Selv tak. Og du er velkommen, Lasse, til at blive og spise dejlig mad. Fordi, ja, absolut.